Hej, og velkommen til i dag, der skal vi som regel gøre det, som vi plejer. Spille en omgang. Minecraft. Ej, kan jeg knalde for Minecraft? Eller det her. Så går vi her. Ja, hvad skal vi må? Vi går på den her, men vi skal lige ændre dens navn. Den skal hedde Baby World. Baby World. Sådan. Man taler om, at det kan være fra Uzbekistan eller Kirgisistan. Og det interessante med Uzbekistan, den uzbekiske celle fra IS, som jo er her i Tyrkiet, det er, at det også var den celle, der stod bag angrebet mod Atatürk. Okay, vi er her nu. Okay, lad os se, hvad vi må skal her. Ja, hvordan går det nu? Okay. Ja, så skal vi herover. Jeg vil godt da sætte den ud på, men jeg kan ikke godt få det mere. Vi er helt sikkert bare få noget i kommentaren. Hvad er det, du laver nu? Begynder du allerede en gaming show nu? Ja, det gør jeg altså. Ej, jeg er glad. Altså det, der gør, at de ligesom kan arbejde videre for at finde ud af, hvem er det i virkeligheden, vi leder efter. Altså der er en kæmpe massiv menneskejagt, Er vi dårlige til at spille nu? som kan befinde sig og gemme sig i Istanbul. Han kan også være et sted i Tyrkiet, og i virkeligheden kunne han også have forladt landet for længe siden. Hvor passer de ind i ligningen? Hallo, du kan være et chok, onkel mester. Mester onkel. Jeg siger mere for igen. Politiet har tidligere dag tilbageholdt 8 personer, som mistænkes for at være en del af det her. Det er det slottet. Bare holy man. Ja, det er bare det. Det er svært at vide lige nu, fordi myndighederne holder altså kortene meget tæt ind til kroppen. Hej, du må ikke være her. Vi forventer, at du ikke må være her. Så hvis du er venlig at blive dernede, så vil vi hellere lykke dig for at overleve. Og fandt vi også grineren, ikke? Vi leder snart. Lad os se. Hvem var det nu, der lå der? Hvad med det? Der! Tak for det. Så er for hurtigt, den her. Ja, det er rigtigt nok, som I hørte, 39 mennesker. Holy moly, det havde jeg ikke forventet. Undskyld. Kendte fodboldstjerner, musikere og også turister. Så på den måde kan man sige, så har det været for en terrororganisation i Islamisk Stat, der jo anset det her. Ja, jeg får en dårlig af det. Jeg er sådan ved. Okay. Okay, det er morgen.
Men det regner åbenbart, så det er mega kedeligt, når det regner. Så kan man diskutere, til trods for, at der så har været sikkerhed ved døren. Det regner meget. Og der er ovenikøbet Men er det på grund af det her regn? Der var jo 17.000 politibetjente rundt omkring i Istanbul, netop på grund af nytårsaften, fordi man frygtede, der ville komme et terrorangreb, fordi landet jo er i højt alarmberedskab. Det var der jo også andre byer rundt omkring i verden, der var. Så kunne det her finde sted, og det som nogen stiller spørgsmålstegn til er, hvordan kan det være, at til trods for det ekstra sikkerhedsopbud, at han så kunne være derinde i 7 minutter og slå så mange mennesker ihjel, før der ligesom skete noget. Og man kan sige på den anden side, som premierministeren også sagde, jamen det her angreb, et lignende angreb kunne finde sted et hvilket som helst andet sted i verden. Fordi når man har en fjende, der er klar til at ofre sit eget for sin sag, så er det virkelig kompliceret at standse den slags angreb. Og det har vi jo også oplevet i Europa i den grad. Man kan sige for Tyrkiet, der er det jo, handler det om, at de finder et langt afsnit af Syrien, 900 kilometer langt. Det gør, at det trods alt måske lidt nemmere for Islamisk Stat at udføre angreb i Tyrkiet frem for måske at gøre det i andre lande i Europa. Men fra vores perspektiv til de andre, som er fra Istanbul, her i Tyrkiet har meget Tyrkiet kender hvor sagt det også det arbejde som journalist i Tyrkiet. Jeg kan bare se hele fortællen i år. Sådan. Så. Perfekt. Det er ikke sådan det her. Jeg kan lige se, hvor sort det her, det her hus her. Så har vi det samme til, der er lavet der. Så har vi det samme til bade her. Godt nok. Jeg er godt nok hurtigt til det her. Ja, så I må have en god dag. Jeg stopper nu. Ja, hvor kedeligt nu, ikke? Jeg lader bare for sjov.